Altså, jeg er født i 1947, den 12. januar. Jeg er 61 år gammel og blev selvfølgelig 60 år sidste år og gik på efterløn. Jeg har været skolelærer i 35 år, og jeg er født i Bornholmsgade, eller boede som barn i Bornholmsgade 72, hvor min gamle mor på 82 år stadig bor. Og jeg gik på Sønderbro Skole, som var lige hen for enden af gaden, for folk, der kender byen selvfølgelig. Og jeg er tvilling, jeg har en søster. Jeg er som den ældste, hun blev født dagen efter, så har jeg en lille søster over yngre, og en bror, der er 6 år yngre. Så vi var 4 børn, og vi havde en god barndom dernede i Bornholmsgade, hvor der var mange børn, man kunne lege med, og fritidsinteressen gik jo meget med at spille fodbold nede på gadens fortorv. Og i skoletiden spillede vi jo fodbold i frikvartererne, og også i selvfølgelig idrætstimerne. Og der var det jo så en af gymnastiklærerne, der går i 3. klasse, siger, at han synes, jeg havde talent for fodbold. Okay. Og han var tilfældigvis fodboldtræner ude i OB. Og sagde så om ikke, at det var en idé, at jeg og nogle flere andre af de kammerater fra gaden kan så til at spille fodbold ude i OB. Og det var der om foråret, i april måned, hvor der er standardrejsning. Så vi skulle jo så møde den og den bestemte tirsdag kl. 16 ude på OB's anlæg. Og jeg havde jo fået penge af min mor til at kunne melde mig ind i OB. Det var jo sådan dengang i gamle dage. Der betalte man jo forud og kontant, og jeg har så fået de penge med. Hvad kostede det? Jeg kan ikke huske, hvad det kostede. Det var selvfølgelig ikke ret meget. Dengang var det selvfølgelig penge nok, men jeg cyklede derudad og mødte så på vejen ud mod OB's anlæg der fra Sønderbro, eller Bornholmsgade af og hen over Sønderbro og ud af Kærvangs Allé og så videre ud på Kanalstien og kom så hen til nogle andre fodboldspillere og fulgte med dem og meldte mig selvfølgelig ind i den klub, som vi kom hen til. Og det var så om tirsdagen, og så om onsdagen siger jeg gymnastiklæren, hvor søren bliver du af i går, Henning? Jamen det kunne jeg ikke forstå. Jeg havde meldt mig ind, og jeg havde jo betalt forud, så havde jeg fulgt med nogle spillere fra Aalborg og Chang, som dengang jo også boede ude i Kærbyområdet, og selvfølgelig stadigvæk er derude, og så var vi cyklet under Nye Kærvej og under OB's baner sådan set, over forbi det, der i gamle dage hed Øen. Og jeg er så meldt med ind i Aalborg Chang. Ja, og så var jo indstillingen dengang i gamle dage, når man havde meldt sig ind til noget. Ja, så blev man jo selvfølgelig ved. Og jeg havde meldt mig ind for hele året. Så jeg spillede så hele det år i Aalborg Chang. Så det var selvfølgelig ikke en skuffelse at være i Chang. Det var jo selvfølgelig en fin nok klub, men det var jo i OB, jeg ville have været. Så interesse for fodbold, den faldt lidt. Og så da det år var gået, ja, så spillede jeg så fodbold ikke i Chang, men i AFC, der holdt til på Sønderbro Skole, hvor selvfølgelig mange af mine kammerater også spillede fodbold, og det var også ganske udmærket. Så min karriere i OB, det startede så, da jeg var anden års drengespiller. Og der vidste jeg så godt, hvor OB var, og hvad OB var, og meldte mig så ind i OB, og der har jeg så været siden med forskellige afstikker. Men det var lidt af en sjov start i OB. OB og Chang var dengang lige stor klub og spillede i 3. division, men det var som om, i det kvarter, hvor jeg var faktisk ude i Øka, der mente man nok OB. Og de fine klub, eller den fine klub af Chang, det var måske, ja, jeg ved ikke, hvordan man skal formulere det, men det var den, vi skulle sige ude i Øka kvarter, hvis vi ikke skulle være i AFC. Og der har også været flere andre fodboldspillere ude fra Øka kvarter, både før min tid og selvfølgelig også i min tid. Jeg kan måske nævne Heini Hall, han var fra Amagergade, han har også spillet på OB's hold og på landsholdet. Og Søren Frederik, der jo nu er holdt op fra Viborg, også OB og Frederikshavn, hans far, Preben Frederiksen, var også fra det kvarter. Og ja, der er Jimmy Nielsen, der er onkel til den tidligere OB-mål, men Jimmy Nielsen, han er også fra det kvarter. Og Hove Finn Bjerg er fra Vejgaard, og Søren Rasmussen, der også spillet på OB's hold fra Uhaven. Claus Johansen, hvis far var Egon Johansen, var fra Bjørnegade og var også fra Øgade Kvarter og Sønderbro Skole. Så vi var rigtig mange, som faktisk i underalderne, der kom fra Øgade Kvarter og gå ud i OB.
Så det var også ret naturligt, at hvis man havde lidt talent, så kunne de forskellige klubber, hvor nu OB steg lidt mere i graden end for sin Jean-Jor, og kom i anden division, og senere så også i første division selvfølgelig, som øverste række i Danmark hed. Alt talenterne fra de forskellige klubber kunne så godt fra deres egen klub, som skal vi sige, lidt af en hyldest i en klub, at de har leveret talenter til OB, så kunne man godt blive opfordret til at gå i OB, og det blev jeg så også fra AFC, som senere skulle sætte sammen med B52. Og jeg kan så også huske, da jeg både kom på OB-holdet og så også senere på landsholdet, der havde jeg sådan set ikke lige tænkt så meget over AFC. Der fik jeg et lykønsningstelegram fra AFC, B52. Det var jeg meget glad for, og de telegrammer har jeg stadig ikke en skram på. Aalborg har jo noget, der hedder Aalborgs Sponsorarkiv, og det hører til ude på Vestergade Skole. Og de har jo også, hvad man kan kalde et Aalborgs Sportsmuseum, hvor de har opbevaret forskellige effekter fra tidligere og også nuværende sportsfolk i Aalborg, for at bevare det. Både for at hylde de tidligere sportsfolk, og så også for at have dem, før de måske bare bliver smidt væk. Og der har man også nogle af mine gamle ting. Fodboldstøvler, fodboldtrøjer, skrabbøger, forskellige souvenirs, som man har opsamlet igennem alle årene, som jo egentlig kun har en betydning for en selv, kan man sige. Og det er jo stort, at det er Aalborg allerede for mange år siden begyndte at tænke på det. Og nu kan jeg se i Aalborg plus fjernsyn jo, hvor man kører nogle fotografier fra tidligere OL, forbindelser til Aalborg, blandt andet fra både svømmerne i 48 og fra 52 i Helsingfors, hvor der var en hel masse i Aalborg, hvor de billeder også er stillet til rådighed, Aalborg Sportsarkiv. Så det synes jeg er flot, at byen har sådan noget. Men der er masser af ting, der er tilhørt tidligere sportsfolk i Aalborg. Og det er jo startet under SIFA, som bliver en idrætsforening i Aalborg. Min far havde politibetjent, men døde desværre, da jeg var 12 år gammel i 59, af sklerose. Men han var en dygtig gymnast, og der i 57 fik han jo desværre sklerose. Og han var jo en stor og stærk mand, men måtte blive på grund af den sygdom. Og min mor, hun var en tidligere god svømmer, der også var lidt inde i billedet til Olympiaden i 48, men altså i 47 fik hun jo mig og min tvillingesøster. Og i 48 er en anden søster, Birte, så kan lige nævne en bror, der hedder Jørgen. Altså, da de børn jo kom, så måtte min mor jo indstille sin svømmekarriere. Men hun var sådan en lovende talent og fortæller selv, at hun var inde omkring de svømmepiger, der var kendte fra Olympiaden i 48. Og også den dag i dag er min mor både frisk og rørig, og indtil for at prøve at se, hvor hun var, så uheldig at falde og brække sin hofte, var hun er rask til at svømme i Vesterhavet og tage en dukker og ikke blive for at svømme på Vennesgaards campingplads svømmepool. Den ville hun gerne have lige nævnt i dag. Og der var hun til at holde til i over 40 år, tror jeg. Der. Så der er hun en kære gæst, og jeg er også her i sommer, alle hver sommer. Og jeg kan måske nævne, at min tvillingesøster, der hedder Sonja, har en søn, der hedder Jan Mikkelsen, der har spillet på landsholdet også. Så der er jo andre sportsfolk i familien, kan man sige. Ja, det kan ikke være helt selvfølgelig. Nej, altså det er jo også noget med interesse, og man skal være heldig og være sund og rask. Og har I så også lavet sportslige ting sammen? Har I altid snakket fodbold og sådan eller hvad sammen? Har I diskuteret det? Altså det synes jeg egentlig ikke, man har. Altså, vi fik jo vores interesse, da vores far, eller da min far døde. Jamen der blev jeg jo så meget opslugt af fodbold, og fik jo en rigtig masse gode kammerater, hvor jeg har nævnt en hel del. Og jeg mødte også en masse gode ledere i OB, da jeg kom der til OB som 14-årig. Og jeg så mit liv jo faktisk gået sportsmand hele livet, fra jeg var 14 år. Er det jo så også stadigvæk. Det er sådan i dag, der er jo efterlønner. Og jeg har sådan set været skolelærer i 35 år og fået sådan en skolelærerpension. Jeg bor så nede i Svane nu, faktisk.
hvor jeg har en lejlighed, og så holdt til i Spanien nær Marbella, og så kom jeg til Aalborg og boede her ved min kæreste, og kom hun jo også dernede en gang imellem, mine børn og venner og så videre. Så jeg tror mig lidt ud af fodbold, fordi det kan lige forenes med at bo så langt væk. Jeg har været træner og leder i forskellige klubber. Senest har jeg også beskæftiget mig inden for OB's professionelle regi ved at modtage gæster. Det er så et par år siden, før jeg nu gik på efterløn, hvor jeg tog mig de gæster, der kom til OB. Det kunne være fremmede agenter, det kunne være modstanderholdet, det kunne bare være almindelige gæster i kraft af, at jeg taler forskellige sprog. Hvad var for nogle hold, kunne det være modstander? Ja, det kunne for eksempel være, at der kom nogen, der var interesseret i at købe nogle af OB's spillere. Ja, så kunne de komme til en kamp, så kunne jeg hente dem i lufthavn eller på deres hotel, og vi kunne sidde og snakke med dem. For eksempel kan jeg nævne, at før OB's nuværende træner, der hedder Bruce Rioch, kom så, for at blive OB's træner, der var han scout eller talentspejder for forskellige andre klubber. I den forbindelse modtog jeg ham for et par år siden på stadion og havde en hyggelig eftermiddag med ham. Og kan kun sige, at det var en hyggelig fyr. Og derover kan jeg sige, at vi også er lige gamle, og vi har så også spillet imod hinanden. Okay. Jeg har spillet på Danmarks landshold, og han har spillet på Skotlands landshold, så der har vi også spillet imod hinanden. Og på den måde har jeg også i forbindelse med det job, jeg havde derude på, vi mødte forskellige spillere, som jeg også har kendt på anden måde. Ja, ja. Hvad var han i Aalborg at kigge på, for eksempel? Ja, det var så dem af OB-spillere, der var interessante, kan man sige, for et par år siden. Ja. Og i princippet, som Lønge jo også siger, og Lønge har jeg også spillet sammen med, der er alle spillerne jo til salg for en rette pris, ja. Så de må komme og kigge på alle sammen, har jeg forstået. Og jeg kan så også lige nævne omkring Bruce Rioch der, at han også spillet i USA, og der vil vi faktisk også spille i samme klub. Okay. I San Jose. Earthquakes. Earthquakes, ja. Okay. Det er Californien, eller hvad? Ja, det er over i Californien, lige uden for San Francisco. Ja, okay. Og i den klub, der spillede George Best også. Wow. Men det var så ikke lige på samme tid. Men det er også en jævnaldrende spiller. Han er desværre død. Jeg mødte mange interessante spillere i min tid. Og været meget heldig med at også at være professionel både i Holland og som sagt i USA og i Canada. Så det har været mange store oplevelser. Den måde, jeg kom der til på, skete ved, at i foråret 1970, hvor jeg om sommeren i 1970 blev uddannet som skolelærer, modtog brev fra to af mine tidligere medspillere på forskellige landshold, ynglelandshold og ungdomslandshold, Christen Bjerre og Ben Smith Hansen. De sendte mig om foråret et brev, om jeg var interesseret i måske at blive professionel til sommer. Det er i sommeren 70. Så ville de godt anbefale deres klub, og jeg var velkommen til at komme ned og besøge dem på ferie, og så få indtryk af klubben og træne lidt med, hvis jeg havde lyst til det, og hilse på træneren og lederen. Og det var jeg der, og jamen, så tog jeg derned, og jamen, de ville gerne forhandle med det samme, fordi de havde fulgt med i, hvordan det gik med mig i sportsligt og på landshold og så videre, så vi skrev sådan set en forhåndskontrakt, der så galt 1. juli i 70, og så var den situation jo afklaret. Og så var der bare lige dengang det problem, at når man havde skrevet under på en kontrakt, jamen så var man jo i princippet professionel med det samme, faktisk før man var tiltrådt. Så nu havde jeg skrevet en kontrakt, der så galt fra 1. juli 70, men det var så sket i, jeg tror det var i januar måned, og jeg ville jo gerne spille stadigvæk både for OB i foråret 70, og selvfølgelig også på landshold. Og dengang på landshold måtte man ikke bruge professionel. Så det var der en del polemik om jeg så var professionel allerede nu. Og derfor måtte jeg så spille for OB, og måtte jeg så også spille for landshold. Og det her været en anden sag med, faktisk året før, hvor en spiller fra Vejle, Johnny Hansen, da jeg tegnede kontrakt med Nürnberg, senere med Bayern München, men han var meget kendt spiller og god spiller fra Vejle, her var Bak. Og der kan jeg huske, at vi skulle spille landskamp, og så kom vi til landskampen. Men der er han i weekenden før også skrev under på en eller anden forhåndskontrakt med Nürnberg, og han fik så at vide, at han må slet ikke være med.
Altså, han måtte tage hjem igen, og han bedyrede jo, at jeg skal først være professionel. Her efter sommerferien, dengang der var ligesom skæringsdato, når en sæson var færdig, og det var om sommeren. I, og så, ja, så måtte han så ikke spille med. Hvad så, hvem var træneren? Blev han ikke pisse sur? Eller? Jo, altså de forskellige trænere, altså ikke i OB, altså jeg har heller ikke orienteret dem om det, jeg skulle til Holland, men, men de vidste jo godt, at når sommeren kommer, jeg var fandme med lærereksamen, så er det muligt, at man bliver professionel. Men dengang skulle OB så ikke have transfersum. Der var man jo amatør i Danmark, og den pris, man så kunne forhandle sig frem til, jamen den fik man så selv. Jeg kan så fortælle en sjov episode om, da jeg kom på landsholdet. Det var da jeg gik på gymnasiet i 3. G på Aalborghus Gymnasium. Og det var så i efteråret 66, da jeg var 19 år. Så blev jeg udtaget til landsholdet. Vi skulle tilfældigvis spille med Holland. Og en anden OB, jeg kendte Thorsten, var også på landsholdet til den kamp, hvor han er. Eller var. I var også tilfældigvis skolelærer fra Sulsted. Nå. Men jeg blev udtaget til landsholdet søndag aften, og den skulle så spilles den følgende onsdag, altså 10 dage senere. Og så fik jeg selvfølgelig et udtalelsesbrev fra DBU, Dansk Boldspilunion. Og det viser så, eller jeg sender en kopi med ansøgning om frihed til Aalborghus' rektor, Willum Hansen, at jeg var udtaget til landsholdet og skulle frihed den efterfølgende tirsdag, onsdag og torsdag. Og så fik jeg et brev tilbage fra skolens sekretariat om, at den ansøgte orlov blev ikke bevilget. Så var jeg temmelig skuffet, og jeg måtte så ringe til OB's formand, Dahl Ingebrigtsen, der selvfølgelig øjeblikkelig kontaktede byens borgmester Marius Andersen, der jo var meget vel indstillet over, velvillig indstillet over for sportsfolk og fodbold og alt muligt inden for sporten, det er klart. Og han ringede jo så til rektor Willum Hansen for at spørge, hvad Søren det er for noget, når Aalborg får en på landsholdet, og han skal da selvfølgelig have fri. Og rektor Willum Hansen, han havde ikke sådan lige styr på, hvem de forskellige skoleelever var, eller gymnasieelever var. Så han kom ned i klasselokalet, bankede på døren og spurgte, hvem Henning Munk Jensen var. Det var mig. Om jeg ikke lige ville komme med udenfor. Og så oplyste han mig om, at selvfølgelig havde han fulgt med og set, at jeg kom på landsholdet. Og selvfølgelig skulle jeg da have fri til landskampen, men det er sådan på et gymnasium, der er mødepligt. Og fravær på ens eget ansvar, og er man for mig fraværende, ja, men så kan man jo ikke blive indstillet til en eksamen måske, eller til de forskellige prøver. Men han har orienteret sig om, at jeg passede min skolegang fint, og lavede min læser, så selvfølgelig skulle jeg have frihed og held og lykke med kampen. Så er jeg rolig igen. Ja, men, det har også været i aviserne, så det var lidt af en sjov historie. Ja, det er nok bare lidt øjenpulje, ja, så man kan forestille sig. Så der var jeg lidt nervøs der. Og jeg kan så lige fortælle en anden ting. I var bedt på den anden landskamp der. Og det var jo så, at jeg nævnte Kjell Torst, og jeg var faktisk anført den kamp. Og jeg tror, det var hans kamp nummer 25, så det var jo sådan en jubilæumskamp for ham. Og dengang spillede man jo ikke så mange kampe som i dag. Vi spillede 5-7 kampe om året dengang, og i dag spiller de jo i hvert fald det dobbelt. Ja. Nå, men vi skulle så flyve fra Billund, mødes i Billund om tirsdagen og spille den kamp der den 30. november, kan jeg huske det var. Og så da vi næsten er dernede, så der Kjell, jo han har glemt sit pas. Og han ringer hjem til sin kone der, jamen ja, der var ikke tid til, vi var til det Billund, der var ikke tid til at køre tilbage til Sulsted og så tilbage igen, eller sende et pas eller køre en bil til en bilund igen. Så han fik lov til at få indrejse til deres til Holland mod, at vi ikke vandt. Der måtte tollerne eller seriøst folk jo lige kontakte lufthavnen der. Vi skulle spille i Rotterdam, kan jeg huske. Og så fik han så selvfølgelig en tilladelse til lige at kunne lande altså tilbage igen, og så måtte han så lov, som sagt. Som anfører, at vi vinder ikke kampen. Altså, det var selvfølgelig bare pænt. Det kunne han holde det så? Vi tabte godt nok 2-0, men han gjorde i hvert fald sit bedste. Det gjorde vi jo alle sammen. Men, jeg også nævne, at jeg var træner for OB's juniorhold. Og det var så, da min egen karriere var ved at være slut i 1981, hvor jeg var træner for
For det juni holdt vores Søren Thorstrup på, og Torben Bøjer var på, og Ole Bak Jensen var på. Blandt andet, der var selvfølgelig ham. Men det var sådan set lige starten på deres karriere, og dem har jeg selvfølgelig fuldt siden og set, at det også er gået dem godt. Nej, jeg selvfølgelig altid godt kunne lide at have med unge mennesker at gøre. Ja, for det synes jeg er kendetegn for mange. Men det er måske også fordi lærergærningen dengang blev lige pludselig, så blev den måske lettere tilgængelig, at den blev moderne også, eller udfordring for jer i den jeres... Jeg synes bare, at det var naturligt i Aalborg, når man var der, og mange af ens andre fodboldskammerater var også skolelærer. Nu nævnte jeg selv Heini Hall først fra Høgadekvarteren. Han er også, eller var skolelærer, Kalle Thorst var skolelærer. Jeg debuterede sammen med en anden, der var skolelærer, Poul Erik Thomsen, og jeg kan også nævne Poul Erik Andreasen, ja, Rudbæk, og Peter Rudbæk, han er så en yngre mand. Selvfølgelig. Fra Nævstrømpe. Ja, det var Poul Erik Andreasen også, men han var også skolelærer. Jamen, der har været rigtig mange, og jeg nævnte også Claus Johansen, han er også skolelærer. Så der har været mange skolelærer på en eller anden måde, så vi måske kunne sige til hinanden, at det var en rigtig god uddannelse, der kombineres med sport, og så er det også nogen, der siger, at det er også noget, der hedder juni, juli, august, og vi har en dejlig ferie, og der er efterårsferie, der er vinterferie, som man jo selvfølgelig siger. Og der har det været sådan, mange af de ferieperioder har jo været brugt til træningskampe, træningsture, og har jo ikke kunnet give en mange oplevelser. For ligesom jeg begyndte at spille på OB's første hold, der kan man sige, der var tiden så gunstig for OB og fodbold i almindelighed, at der kom der bud efter danske hold til at rejse sig i udlandet. Så den første rigtig store oplevelse, jeg havde med OB, var sommeren 66, da vi med OB's hold var på en 3-ugers tur i London, og selvfølgelig i England, Nordengland og i Skotland, hvor vi så VM-finalen mellem England og Tyskland. Det var en kæmpe oplevelse, og ligesom man er begyndt med at spille fodbold på divisionsplan, og så startede med at få sådan en oplevelse. Så det var en kæmpe stor oplevelse. Og senere med OB har vi været så heldige, at vi har været to gange i Østen. Og så har vi også været i Østrig, det lyder selvfølgelig ikke som noget spændende, men vi har også været i Østrig og været i andre lande. Men landsholdet har også været heldige, og i samme periode, der startede jo så også, at der var bud efter de forskellige landshold til kampe og træningsoplevelser ude i udlandet. Vi var bare i 69, efter 69 i USA og Mellemamerika og Mexico. Og der har jeg den glæde fra den tur. Der scorede jeg mit eneste landskampsmål. Okay. Og det er nogen, der selvfølgelig synes, det er sjovt. Jeg spillede 62 A-landskampe, men scorede i et mål. Og det var på et hjørnespark. Jeg var kendt for at gå op til hjørnespark, og jeg har været op til et udtal af hjørnespark. Både på landsholdet og på OB's hold. Men ikke scorede ret mange mål, men jeg scorede så et på landsholdet. Og det var så dag 1969 mod Suriname, som tilfældigvis er hollandsk. Guyana, der ligger på nordkysten af Sydamerika. Så der scorede jeg et mål. Vi tabte godt nok 2-1, men den havde ingen betydning selv med kampen som sådan, men jeg husker jo for, at jeg scorede det landskampsmål. Og så har jeg spillet på Old Boys landsholdet, der jeg så også scorede et mål. Og ja, det var så målene på landsholdet. Det var ikke så mange. Men i OB, der må du have lavet lidt. Og i OB, ja, men der har jeg lavet nogle flere. Jeg har ikke lige talt på, hvor mange der er, men igennem de år, jeg måske scorede en 10 stykker. Jeg kan huske gang, hvor Anders Freja, der var jeg så heldig, jeg scorede 2 mål. Og jeg tror, det var i foråret 70, lige før jeg skulle være professionel. Er det noget, du selv har oplevet, at du har været specielt frygtet eller hård? Eller hvordan oplever du den situation der? Altså, det er jo ikke noget, jeg har tænkt over. Jeg vil mere sige det sådan. Igen var jeg så heldig med, at i min tid, der kom jo Hans Lund svømmehal. Og i forbindelse dermed, i slutningen af 60'erne, der kom jo også et motionscenter. Og der kunne vi, der var i sportsklubberne, i hvert fald også der var på OB's divisionshold, gå ud og benytte Hans Lund svømmehals motionscenter og begynde at altså styrketræne og vægttræning, ikke for at blive store og brede som bodybuilder, men bare for at vi kunne lide at træne, og der var vi altså mange fra vores hold.
der gik derud og trænede i vores fritid. Og så kan man måske sige, at det at både gå på seminariet og være skolelærer, gør, at man har tid til at træne i sin fritid, og det er jo så fuldt op sidenhen. Ja, fordi man hører i hvert fald, man kan i hvert fald nemt læse at, og høre, som til vand og fodbold, KF, at de snakker, at munken, ham slog man sig på. Ja. Ja, det er ja, måske... Men du har ikke selv oplevet dig selv som en hård hund, eller hvad man kan sige, som du er unfair? Altså, jeg synes ikke, jeg har været unfair. Jeg har nok været det, man kalder en hård hund på den måde, at jeg spiller kontant. Hvis vi kigger på de antal karantæner, jeg har haft, jamen der har jeg faktisk kun haft én, og den er virkelig meget ked af. Altså, man peger for gule kort eller røde kort, det gjorde vi så ikke i min tid. Der var korten ikke lige opfundet, men fik selvfølgelig advarsler. Og fik man to i en kamp, så måtte man selvfølgelig også vises ud, og det gav jo de karantæner. Og jeg så kun haft én karantæne, og det var jo desværre i 1970, ligesom jeg skulle være professionel der om sommeren, så spillede vi pokal semifinale, altså selvfølgelig om at komme i pokalfinalen ude på Aalborg Stadion mod KB, og vi vandt kampen, der er 3 minutter igen, og vi tabte så den kamp, altså mod KB. Det var en turneringskamp, men det var ugen før, som der var pokalfinale, Christian Frederik mod Lyngby i København, så blev vist ud, dommeren Henning Lund Sørensen mente, at jeg har slået en. Og vedkommende, som jeg selvfølgelig taklede, han simulerede, synes jeg, og rejste sig op, og jeg ville da hjælpe ham med at komme op, så mente dommeren, at jeg havde skubbet ham ned igen. Hvor er det modsatte, jeg faktisk var tilfældet, at jeg ville hjælpe ham op. Jeg var meget ked af det, der var 3 minutter igen, jeg kunne ikke drømme om at slå en. Jeg aldrig slås i en kamp eller noget, jeg taklede igennem, og selvfølgelig skubbede igennem, når det skulle gøres osv. Ja, det var meget ked af, men OB vandt jo heldigvis på kælfinalen over Lyngby. Mm. Og Børge Bakke var stolt, han scorede 2 mål. Ja, det var. Jeg kan så nævne i den forbindelse. I min tid var der 3 på kælfinalen. OB vandt den første i 66. Der blev skadet om søndagen, som på kælfinalen var om torsdagen. Der stod man KB, og det var en kæmpe ting. Og så mødte vi Randers Freja senere året efter. Der tabte vi 1-0. Der var jeg med, så jeg har været ude af de 2, vi vandt. Ja. Men okay. Så er det jo det pokalsejren der i 66 i genbrud, kan man sige, fordi om efteråret, så mødte vi jo Everton i Europacupen, i pokalvindernes Europacup. Og vi mødte så Everton først i Aalborg og spillede 0-0. Og det var så anledning til, at så blev det fokuseret på mig, og så tabte vi over i Liverpool på Goodison Park med 2-1, efter at have ført 1-0 okay. På et sidste minutsmål af Allan Ball. Oh, og omkring Allan Ball var det det, at han jo om sommeren, som jeg har nævnt i VM-finalen mod Tyskland, havde været den helt store spiller, som Tyskland jo vandt. Som England jo vandt over Tyskland, okay. Hvor Allan Ball kan spille helt formulært. Ja, okay. Og det har vi snakket om, at vi håber ikke, vi skal møde ham i Europacupen der om efteråret, det gjorde vi jo så, og han scorede sig det sejrsmål, der gjorde, at vi tabte og kom ud, hvor vi, efter at have scoret et mål ved Bjarne Lilleballe, vi jo egentlig lå til at vinde kampen, også selvom vi jo havde spillet uafgjort. Så det var en lidt ærgerlig ting. Ja, det må man sige. Men jeg kan så huske i forbindelse med den sejr i pokalfinalen over KB, som jo var det første trofæ, som OB egentlig vandt. Der gik det op for mig den betydning, fodbold jo har for Aalborg og også i almindelighed. Da vi kom med flyveren efter kampen tilbage, så var hele lufthavnen jo fyldt af aalborgensere. Og selvom lufthavnen jo dengang var betydeligt mindre og så videre, jamen der var trafikkøer hele vejen ind af lufthavnsvejen, hele vejen igennem Nørresundby og ind på en ny torv. Og jeg kan så huske, at vi skulle til en lynhurtigt arrangeret fest inde på, jeg tror, at Hotel Hafni er lige over for Banegården. Og Marius Sørensen var selvfølgelig overset kampen, men det var så stor en overraskelse, da OB havde vundet. Så der skulle lynhurtigt arrangere en fest. Det havde vi ikke regnet med, at vi kunne slå KB. Og det var så efter en kamp, og jeg husker, nu nævnte jeg Heini Halb før, der var for Øgegade Kvarter. Der måtte man jo ikke skifte spillere ud heller. Okay. Han spillede som en brækket arm, men vi vandt kampen. Så det var en meget stor dag. Ingen udskiftningsspillere?
Nej, vil have reserver med, men altså, så de var så skadet, at de ikke kan spille. Men han var ikke mere skadet, end han mente, han kunne godt spille, fordi han var ikke ude af en pokalfinale. Og så er han brækket armen. Dengang, eller nu i dag, kan man jo skifte en spil ud af taktiske grunde, eller hvis en for eksempel er dårlig, eller træneren synes, modstanderen er bedre, så kan man jo binde på et eller andet. Men det måtte man ikke dengang. Så det var jo lidt ærgerligt selvfølgelig ikke at være med, men altså, det var da dejligt at se, at HB vandt. Så den store betydning, som kampen så havde for hele Aalborg. Og det betød så også, at HB's hold der i 66 stod for Aalborgs største sportspræstation, eller Nordjyllands største sportspræstation, så vi blev så kåret til årets navn i Nordjylland. Og i den forbindelse har jeg så været så heldig at få den yderligere to andre gange som årets fodboldspiller. Jeg blev årets fodboldspiller så i 68 og i 75, og blev så også årets navn i de to år der. Det var veldig stort. Ja, altså kåret til årets fodboldspiller. Og jeg var den første forsvarsspiller, det er egentlig blevet det, og den første spiller, der blev det to gange. Så det var jeg stolt af. Og en anden sjov ting, der viser fodbolds betydning, var jo, da vi slog svenskerne for første gang. Det var den 11. maj 1976, over i Göteborg. I Sverige, og der havde vi jo ikke vundet i Sverige, altså i 39 år. Og den kamp, det var bare en træningskamp, som var optaget til en anden landskamp om weekend. Men vi slog så svenskerne 2-1. Og det var på mange måder en stor ting. Og dengang der kom kampen jo ikke direkte i fjernsynet, men der kom en times sammenbrag, når kampen var færdig senere på aftenen. Og lige omkring den kamp var det så det, at sportskommentatoren dengang, var jo den kendte Gunnar Hansen, kaldet Gunnar Nu Hansen. Og da kampen så skal komme på fjernsyn om aftenen, at folk sidder hjemme i landet og har ikke ville høre det i radioen, det var jo også i radioen, der var altså ikke direkte transmission. Så siger han, ja, nu stiller vi så, eller nu kommer så sammendraget fra kampen Sverige-Danmark, men så holdt han en pause. Må jeg sige det? Vi vandt 2-1. Nu kommer kampen. Og så kom kampen. Og der var jo seerstorm over, at speakeren, at Gunnar Hansen, kunne sige resultatet, før kampen blev vist. Det var jo aldrig sket før. Så måtte han jo retfærdiggøre i de følgende dage. Han var jo ellers yderst populær, hvorfor han havde sagt det. Og han var jo sportsjournalist og en journalists største opgave er jo at formidle nyhederne så hurtigt som muligt, og holde have spillet, og han sagde sådan, og han kunne jo ikke kritisere spilleren, han roede spilleren, brugte sin hænder sådan. Han var virkelig en gentleman over for sportsfolk. Og så omkring den kamp er også det at nævne, at man nævnte HB i 66 blev årets navn i Nordjylland, men den præstation for landsholdet betød så også, at landsholdets sejr over svenskerne, selvom det kun var en træningskamp, var årets største sportspræstation i Danmark, fordi vi havde slået Sverige. Og det var også en stor oplevelse. Jeg var fra Aalborg, og var dengang skolelærer i Aalborg, efter at have været professionel, og skulle så sejle hjem fra, vi spillede i Göteborg, og så skulle vi selvfølgelig sejle til Frederikshavn, og køre hjem til Aalborg med nogen, der var fra Aalborg, der var også i kampen. Og der var skibet jo helt fyldt af både frederikshavnere og aalborgensere, der i den grad jublede over, at vi har slået Sverige. Så det var en kæmpe oplevelse også at være med til. Og førhen havde jeg spillet mod Sverige andre gange, men ikke været med til at slå dem, og så vandt vi også på gang i København. Så det var sjovt nok at være med til at slå dem. Og dengang i forbindelse med fodbold var det sjove i det, at vi havde et problem med at slå Sverige, og Sverige havde et problem med at slå Norge, men vi slog sådan set altid nogen, og så var der selvfølgelig også Finland, vi også spillede med, dem slog vi som regel også, men svenskerne, dem kunne vi næsten aldrig slå. Hvad med Gunnar Nu? Har du nogen tilbage interviewet ham så? Ja, mange gange, og han var jo også altid med landsholdet, og altid som sagt en gentleman, og jeg kan huske, at jeg så blev anført på landsholdet, så var det som om, så havde man en lidt anden status, så var det jo som regel anføreren, der også skulle interviews. Det er jeg også i dag.
både før kampen og også efter kampen, og også af journalisterne i almindelighed. Og nu det, jeg har faktisk en sjov episode, det med, at da jeg blev anført på landsholdet, det var da Kurt Nielsen blev landstræner i 66, og det var så også ham, der var landstræner der, da vi slog svenskerne. Så skulle vi spille den første landskamp, og jeg tror, det var mod Israel, i Israel, i Tel Aviv. Så bliver man jo samlet som optag til både den nye sæson og til landskampen, og så aftaler man jo forskellige ting i forbindelse med kampen. For eksempel, hvordan sparker man hjørnespark, hvordan sparker man frispark, hvordan stiller man op i forsvaret, når man skal lave en forsvarsmur for frispark uden for feltet osv. Og så kommer så det vigtigste, hvem sparker straffespark. Så nu skal jeg være klar før en kamp. Hvis det bliver begået mod en selv, eller den, der skal sparke, så måske en anden, der skal sparke. Men jeg var anført. Det plejer jeg at gøre, sagde jeg. Men det glemmer jeg. Henning, du sparker straf. Og jeg har jo fortalt, at jeg har kun lavet ét mål. Og det var jo før hans tid i 69. Og så under hele opvarmningen på det fodboldstadion der, Bloomfield Stadion i Tel Aviv, skulle jeg så lige sådan øve lidt straffespark, lidt skud på mål, som jeg altid gjorde mod målmanden. Og det var Ole Kjær, der debuterede dengang, kan jeg huske. Jeg kunne ikke sparke derind. Jeg var så nervøs. Jeg gik og tænkte på, hvis vi nu får straffespark, så jeg skulle få nervøs til at sparke det. Og så bare jeg garanterer, at det er fuldstændig til grin. Og jeg var en af de mest rutinerede, og skulle jo ikke være nervøs for at tage straffespark, men jeg har aldrig gjort det. Heller ikke på OB's hold. Så da opvarmningen var slut, og vi kommer ind igen, og træneren siger, har vi aftalerne parat? Så siger Kurt, der er lige en ting her. Og så ødelagde jeg jo hele koncentrationen for holdet, og blev til grin, da jeg sagde, du må finde en anden at skyde straffespark. Fordi jeg har aldrig gjort det. Jeg vil gerne, men nej, det går ikke. Og så fik jeg jo en skideball. Kurt Nielsen, han var jo sådan en bramfri person, og han skældte mig ud. Men der er ikke nok ved det, så må jeg tage en Finland. Men det kommer så af, og nu kan jeg huske her i Champions League-finalen mellem Chelsea og Manchester United, som United jo vandt efter omkamp og straffe, hvor Chelseas anfører normal superspiller John Terry brændte. Og han har jo udtalt sidenhen, at det var den værste ting. Aldrig kom han over det, og håber folk kan tilgive ham, og han vil aldrig skyde mere. Jeg brændte nemlig engang på et drengebyhold. Og siden, og det var jo, som sagt, da jeg var kommet til OB der som 14-årig, og kom på drengebyhold, og vi spillede mod Randers og Hobro og Maja i en firkantturnering. Nede i Hobro, vi kom i finalen, omkamp, straffespark, og jeg skulle sparke, jeg brændte. Og det er virkelig sandt. Sådan en ting i en kamp, der for en betyder meget, det sætter sig op, og du tænker meget over det her næste gang. Jeg har jo sidenhen skudt på HB's Old Boys hold, men aldrig i betydende kampe. Nej. Og, og det er sjovt, selvom man er nok så erfaren og rutineret. Altså, sådan en vigtig ting, som, altså på det tidspunkt, ja, det er da jeg brændte, ja, det er jeg aldrig kommet op. Og det er lige til at grine af, men... Ja, det er. Ja, sagen er den, jeg har i 20 år haft en lejlighed nede i Spanien ved Marbella, og som skolelærer har jeg haft nogle dejlige ferier og tilbragt mange ferier nede i Spanien, og det har så også betydet, altså når nu fodboldturneringen i Danmark udvider sig mere og mere, flere hold, flere kampe, flere træningsturneringer, så har det også været svært at involvere mig i fodbold, når vores egen turnering er slut, og det har så også betydet, at jeg ikke har været træner og så videre i mange år, men det er så kommet ganske naturligt, at jeg har holdt nogle dejlige ferier nede i Spanien, og da jeg så sidste år blev 60 år, jamen så blev jeg så det, man kalder udlandsdansker på den måde, at jeg får opholdstilladelse i Spanien, og bor så sådan set dernede, men tager så frem og tilbage på ferie hertil og til Spanien. Og der bor jo en hel del danskere dernede. En anden på min egen alder, at John Jørgensen Bager, han er Berglings efterfølger. Jeg så nemlig lige i avisen, at han blev 60 i søndag, og siger, hvis det er godt,
både han og jeg og flere andre er medlem af en dansk supportersgruppe til FC Malaga, som er det store fodboldhold. I vores omegn, altså Malaga ligger 30 km fra, hvor jeg bor. Og vi er altså 29 danskere, også blandt andet bokseren Brian Nielsen, han bor heller ikke så langt derfra, hvor jeg bor. Vi mødes hver 14. dag og ser FC Malaga spille, og vi hedder Los Vikingos, det betyder selvfølgelig vikingerne. Og vi er sådan en dansk supportersgruppe til Malaga. Og der er også mange andre danskere dernede, man har samvær med. Og et par af mine fodboldskammerater nu, jeg spiller på OB Super Granul Boys, når jeg kan, og selvfølgelig når jeg er hjemme. Og der er et par stykker eller tre flere, der har købt hus eller bolig tæt derved. Og min søster, der hedder Birte, og hendes mand, Ole Friis fra Ida Service, han er, de er også lige B60. De har også et hus dernede tæt med i en by, der hedder Migras. Og der er mange andre danskere, også mange andre aalborgensere, som bor i det område. Så det er ikke fordi, man ikke har bekendtskaber nok dernede. Og det er så også sådan, at man kan flyve nu direkte Aalborg-Malaga. Og den startede sidste år, da jeg blev 60 og flyttede dernede. Der er en direkte rute med Stirling. Og købt i god tid, så er billetterne heller ikke så dyre. Så det er ganske nemt at komme både frem og tilbage på 3,5 timer. Så det er jo ikke længere væk end København. Nej, det er det samme, så. Eller andre steder. Tager du på spansk, så? Flydende spansk, eller? Flydende, men jeg har da gået til spanskundervisning og taler spansk. Jeg har jo også 3 børn, hvis jeg må nævne dem. Jeg har en søn på 17, der går på Aalborghus Gymnasium, hvor jeg selv har gået. Og i sin fritid, han er faktisk popsanger og rocksanger, har sit orkester. Og jeg har en søn, han bor så nu i Kolding, han er jetpilot, er i øjeblikket i USA. Og en datter, der er gift og bor ude i Skalborg. Og hun har gjort mig til morfar. Hun har 2 dejlige piger, de har lige været nede ved mig, hende og hendes mand og 2 børn. At det er nede ved mig i 14 dage, så de rester hjem sammen. Så der sker mange ting dernede, der er meget samvær med mange andre mennesker. Så nu er det jo ikke bare den idrætsklub, man gik i og har sit forhold til. Nu er det jo byens hold. Og så har erhvervsklubben også valgt at bakke op omkring OB, dengang OB var på den, da de var i 3. division. Og det er jo ganske fint, og OB's ledere og de spillere har gjort et formidabelt arbejde, og det er flot, som OB nu både at blive danmarksmester og har et fantastisk koncept. Men jeg kan godt tænke lidt over, at da vi spillede jo også og bragte OB's navn frem osv., ja, der måtte vi jo selv betale vores udstyr, og vi var ikke professionelle, vi fik jo ikke penge for det, og jeg kan huske, havde vi en skade og skulle til en massør, jamen så var det meget besværligt. Vi havde godt nok en massør i klubben, men skulle man have lidt speciel behandling hos massøren, noget skulle man selv betale det, eller gå igennem sin sygekasse og igennem sin læge og få henvisninger, havde man forskellige ting med hensyn til andre spillere, der skulle have tabt arbejdsfortjeneste og skulle spille onsdagskampe eller rejse længere væk i weekenden og komme sent hjem. Og jamen, så var der problemer med at få refunderet forskellige udgifter. Og så ikke mindst, da sådan en professionel tid kom i 78, jamen den udvikling, der så er sket i lønninger, og også danskere, der går til udlandet og får en profkontrakt i udlandet med deres lønninger, og de beløb, som så også klubberne i Danmark kan få for en spiller, der bliver solgt af, som sagt bliver solgt, jamen der skulle HB ikke have nogen penge. Det var de penge, jeg kunne forhandle mig frem til. Der var en, der fik 111.000. Ja, det var John Hansen frem efter 1948. Okay. Han kunne selv skrive det. Og han skrev så alle de indtaler, han kunne. Så det var den første kæmpe kontrakt. Du fik ikke lov til at skrive selv så? Nej, det var desværre ikke så. Jeg kan så huske den første kamp, hvor landsholdet måtte bruge professionelle spillere. Ja, hvem var det mod? Det var Portugal. Okay. Og der mente man jo, både fra journalisternes side og fra DBU's side, nu kom der en ny tid, og nu kunne vi stille med et hold, der kunne matche alle hold i Europa. Så tabte Danmark den første kamp 5-0. Så det var ikke godt, men det var så på et tidspunkt i juni måned, hvor de udenlandske klubber havde holdt ferie i en måneds tid, måske længere tid. De fleste turneringer slutter omkring 1. maj i udlandet.
Så maj og juni og så en sommerkamp sidst i juni, så det var ikke så gunstigt. Var det den gang, at Per Rønved blev så hissig? Nej, det var ikke den kamp. Den kamp, du der nævner, kan jeg godt huske. Det var faktisk en kamp, også mod Portugal. Ja, nemlig. I Portugal. Ja. Og det var meget vigtigt. Vi tabte det. Ja. Jeg tror, vi tabte 2-0. Jeg var selv med. Ja. Jeg kan huske, de havde scoret et mål. Og de havde i den grad spillet hårdt, ja. Portugal. Og det var en tunesisk dommer, der ganske vist havde vist en portugiser ud og uddelt et par røde kort. Men det, der fik Per Rønved, som jo var en af mine rigtig meget gode kammerater, og vi delte værelse sammen i næsten 10 år, fordi vi var midteraksen. Men der skete det, da de havde scoret et af deres mål. Så ham, der havde scoret målet, sprang op på ryggen af Per Rønved og jublede, og så vendte han sig op. Ja. Og han var venstrehåndet, og så fik han lige sådan en, så tænderen de rester lidt. Ja. Ej, det var... Og så skulle vi så møde Portugal senere i returkampen. Ja. Det her, det var om efteråret, så om foråret. Jeg tror, vi snakker om 75 eller sådan noget. Ja, det er der, ja. Eller 76, det kan jeg ikke lige præcis. Men så tabte vi forårskamp, hvor der var lagt op til hævn, og vi skulle virkelig, både publikum og pressen, vi skulle nu til hævn over Portugal, så tabte vi 4-1. Og nu er det jo sådan, at når man er i udlandet og har en computer og følger med på internettet, jeg følger med i alle nyhederne. Jeg læser jo selvfølgelig Nordjyske. Jeg ser TV Nord, jeg ser 24 Nordjyske. Jeg læser også andre aviser. Altså på nettet kan man jo følge med i alt muligt langt mere, end hvis man var i Aalborg og gik på sit arbejde. Så jeg er tit mere og bedre orienteret om mange ting, end folk, som altså går her i dagligdag. Og jeg følger da selvfølgelig med. Altså hvad der sker både i byen og selvfølgelig også med AaB. Senest jeg var hjemme, det var da de blev Danmarksmester her i maj måned. Så det var en rigtig stor periode, og jeg har selvfølgelig også set AaB her sidste søndag, hvor de stod Vejle ude. Og jeg har nævnt Jimmy Nielsen, jeg har selv været træner også for Jimmy Nielsen, målmanden der. Som sagt spillede sammen med hans onkel. Og jeg så da de vandt sidste onsdag med 5-0, og de skal jo spille her i aften. Returkampen, men de kan selvfølgelig ikke tage den kamp. Nej, det kan ikke passe. Og så skal de jo møde Kaunas fra Litauen i stedet for Glasgow Rangers. Altså den skal de selvfølgelig også slå. Tror du det? Ja, det er selvfølgelig Litauen. Det er selvfølgelig under OB. Ja, det burde være det, og så burde de jo vinde selvfølgelig de kampe og gå videre til slutspillet i Champions League. Ja, det kunne være stort, både for OB selvfølgelig også for Aalborg og for dansk fodbold. Men altså, når man selv har undervurderet den, når nu Kaunas har har slået Glasgow Rangers ud. Det er jo flot klaret. Det var jo ingen, der havde troet. Men de kan ikke levere 2 brandkampe i træk. Det tror jeg ikke på, sådan et hold. Altså, det skulle man ikke tro. Altså, det kan godt være på hjemmebane, men OB bør jo så... De skal vist nok starte med en hjemmekamp. Ja. Men de bør jo selvfølgelig på hjemmebane vinde den kamp. Jeg vil sige, at det er da dejligt at være med i en sådan udsendelse. Og jeg er glad for at være OB og holde bagenser. Så... Jeg hørte også i radioen i dag, hvad er det første, man tænker på, når man kommer til Aalborg, efter at have været i udlandet. Og så hørte der en, der sagde, det er at drikke vand. Vi har noget godt vand i Aalborg. Men for mig det er det også at læse stiften, eller Nordjyske, og så få en god dansk hotdog. Nå, jamen, jeg har så også været så heldig som lærer og være kollega med nogle af byens fornemme folk. Altså Henning G. Jensen, også navnefælde. Han har jo været skolelærer også, vi nævnte skolelærer før, og Orla Hav har også været en god kollega på Tårnhøjskolen. Og en gang kan jeg huske ubestemt, Henning G. Jensen var stolt over, vi var 3 Henning Jensener. Vi var faktisk 4 samlet, og det var jo sådan set Henning G., der lige hentede nummer 4. Altså Henning G. Jensen, vores borgmester, og undertegnede her. Og Nørresundby-spilleren Henning Jensen, som jeg heldigvis kan man sige, bliver forbundet med, så hans meritter, den får jeg også tillagt, fordi mange er ikke så kendt der med, at Anders Sundby var der også en på landsholdet. Det er utroligt flot, hvad han jo har gjort inden for fodbold. Og så en, der hed Henning Jensen, JBU's formand fra Skagen. Så vi var engang, synes Henning G., 4 store Henning Jensen sammen. Så det var meget positivt.